Nå, men her har vi Deus. Det er varmt, og okay, der er lidt vind, ikke? Solen gemmer sig lige op over skyerne. Det skulle blive et rigtig dejligt varmt vejr i dag. Det er også helt fint alt det her, men Deus, han gider ikke at være udenfor. Men jeg synes jo, at han har bedst af det. Og her har vi den anden lille løve. Det er Sina. De tvillinger. Dem af jer, som har fulgt os, ved også godt, at det er Sina og Deus. Og de har jo været med i meget med min mor et par gange, og så videre, så videre. Så det ved I jo godt. Men Deus, han gider ikke være derude. Nej, så. Nå, det er Snow. Vi har jo fået flere dyr. Vi har 2 papegøjer og 2 undulater. For at det skal være helt løgn. Og ja, de fleste, altså jeg vil sige, det er jo ikke hele dagen, de piper sådan der og larmer, men det gør de altså rimelig længe af gangen, når de så gør det, ikke? Hvad så, Deus? Kuk, Deus, Sina. Det er da så dejligt at være derude, det vejr. Hvad så, Deus? Nå, det er Robin, der kalder. De 2 papegøjer, det er 2 piger, og de undulaterne, der er, den blå hedder Bonnie, og den hvide hedder Snow. Ja, så er det her. Se, nu gør han det der med næsen. Det er det, jeg godt kunne tænke mig at vise jer. Når han ikke lige synes, at det passer ham, så stikker han næsen ind i hjørnet af ruden. Og så gør han sådan med poten. Jeg vil ind, mor. Eller også så banker han på med poten, når han står op. Ja. Nå. Skal du ind, Deus? Er du der? Kuk. Mors dreng. Sina ligger her. Nå. Hvad så? Gider du ikke at være ude det her dejlige vejr? Deus? Det er så skønt faktisk. Det er lige et rigtig dejligt udevejr, ikke? Nå. Der var du, Sørmer. Vil du ind? Nå. Så må vi lige. Så kom. Nu skal vi lige have den sådan der. Så. Wow. Han blev lidt pjusket i sin pels der. Så, Sina, vil du ind? Sina? Her i huset spørger man dyrene, hvad de har lyst til. For det meste. Selvfølgelig er der nogle gange, hvor det er bedst, at jeg ligesom bestemmer. Sådan er det jo ikke. Sådan har man det jo. Men vi mennesker ved som regel bedst, hvordan vores dyr skal have det og har det. Men for det meste, så får de lov til selv at bestemme, og det er de faktisk ret gode til. Så når de ikke reagerer og lader som ingenting, så fordi det gider de ikke. Hvad siger du? Vil du ikke? Sina? Vil du ind til mor? Og her, nu er der små dråber, der falder. Og så er det bare glohed sol i ryggen. Det er sgu så mærkværdigt, det der. Nå. Men hvad så? Skal du ind? Se, Sina han gider ikke. Så Sina han får lov til at være derude. Eller hvad? Så kigger han. Nå, hvad var nu lige det? Nå, tænker han. Skal jeg nu ind, eller skal jeg ikke ind? Jeg bliver her. Og så kan I måske høre baggrunden, at Deus han kommer lige med et lille piv, og det betyder, at nu vil han gerne have sin frokost. Ikke? Skal vi se, hvad klokken den er? Ja, så kigger vi, hvad klokken er. Ja, klokken den er 7:12, og de plejer at få deres frokost lige præcis ved 12-tiden. Så det var jo nok derfor, Deus han gerne vil ind. Ja, så og Sina han giver sig lige til kende derude. Jeg gider måske godt at komme ind alligevel, siger han. Deus, du skal nok få din mad, jeg kommer nu. Og her i huset, der taler vi også til dyrene, som om at de forstår hvert et ord, man siger, og det gør de jo næsten også. I hvert fald dem, der har hunde, ved, hvad jeg taler om. Ja, Sina, jeg går ud og laver mad til jer nu. Nå, men vi snakkes ved. Hej hej.